Godmorgen, eller måske er det eftermiddag eller aften for dig, men for mig er det morgen, søndag morgen, og nu er vi simpelthen kommet til den sidste meditation i denne her omgang, i forløbet fra støj til stilhed. Den sidste meditation, du får mulighed for at lytte til hver dag i den forløb i den næste uge. Meditationen handler om fred og stilhed i hverdagen. Det er jo det forløbet har handlet om, at vi kan få lidt fred i tankerne, fred i sjælen. Så nu vil jeg invitere dig til at finde dig godt til rette. Enten siddende med fødderne i gulvet, eller liggende, så kroppen kan give slip. Og se om du kan give dig selv lov til at være lige præcis, som du er lige nu. Lad øjnene falde i, eller lad blikket hvile blødt foran dig. Mærk kroppen. Mærk tyngden. Læg mærke til, hvordan kroppen støttes af underlaget under dig. Ret nu blidt opmærksomheden mod dit åndedræt. Læg mærke til, hvordan luften bevæger sig ind og ud, uden at du skal ændre noget. Mærk brystkassen, der hæver og sænker sig. Mærk maven, der udvider sig og trækker sig sammen igen. Bare følg åndedrættets rytme som en stille strøm gennem kroppen. Tillad dig selv at være her, uden at skulle nå noget. Der er ikke noget, du skal forstå eller fikse. Du øver dig bare i at være stille, fredelig, nærværende.
Lad nu opmærksomheden glide ud i kroppen. Måske starter du med fødderne. Hvordan føles dine fødder lige nu? Er de varme, kolde, trætte, vågne, rolige, urolige? Nu kan du gå op til dine ben med din opmærksomhed. Bare lige mærk efter på samme måde med benene, hvilke sansninger du er i kontakt med, når du ligger her. Hofterne, din mave, dit bryst, skuldrene, din nakke, armene, og dine hænder. Uanset hvad du er i kontakt med lige nu, så se om du kan have den indstilling, at alt er velkomment. Du behøver ikke ændre noget som helst. Læg nu opmærksomheden i dit hjerte. Forestil dig, at du ånder ind og ud gennem dit hjerte. Og med hvert åndedrag inviterer du en stille fred ind. En mildhed, som støt og roligt i takt med, at du ånder ind, får lov at brede sig i dit indre.
Du kan måske sige indvendigt: jeg er fred. Jeg er stilhed. Jeg er hjemme herinde i mig selv. Lad ordene tone ud, og læn dig bare tilbage i stilheden. Et øjebliks væren uden noget andet formål end at være med alt, hvad der er i nuet. Når du er klar, så lad opmærksomheden vende tilbage til kroppen. Mærk dine fødder. Mærk dine ben. Mærk dine hænder. Nu vil jeg invitere dig til at tage et lidt dybere åndedrag, samtidig med at du måske strækker kroppen blidt. Og vend så roligt tilbage til dagen med fred i hjertet og indre stilhed som følgesvend. Tak fordi du tog dig tid til at lande i dig selv. Og må freden følge dig, også i hverdagen. Og så vil jeg lige minde dig om, at meditation handler ikke om at være i fred, men at finde fred med alt, hvad der er. Også det, der ikke føles som fred. Tak for nu.